Kæft, det er uhyggeligt god til det her. Første, anden, tredje. Ej, det er flot. Du sagde jo klart. Hvad er dine forventninger til det her, Peter? Ja, jeg forventer, at jeg kommer ind og viser, at jeg er suverænt den bedste. Altså, der er ikke mange, der ved det, men Zumba er mit mellemnavn. Forventninger er, at vi kommer ind og forbrænder en masse... Vi skal fandme ud af hende og peger. Nej, vi går ind og forbrænder en masse kalorier. Vi kommer ind ud som meget bedre mennesker efter det. Jeg har hørt meget godt om Zumba. Som det. Jeg forventer, at jeg lærer Zumba rigtig hurtigt, og jeg måske ikke gå videre i min karriere med det her, fordi fodbold er nok ikke lige mig. Så. Det her, det bliver noget... Prøv at filme røv der. Det her bliver noget af det største, vi har set i dag. Ja. Det er jo mørbræd, det her. Eller, nej. Det er jo et dejligt stykke mørbræd, det her. Nu skal vi lige korrigere, fordi mørbræden sidder faktisk helt op. Det her, det er ikke kødt op. Jeg mener. Nej, det er kødt op. Jeg tror, Nanna, hun bliver sur. Det er røven. Nej, Esen, det var forventningerne. Forventningerne til det her, det bliver de tårnhøje. Altså, jeg forventer jo at starte som nummer 1 og ind som nummer 1, som i går med motorløbet. Altså, eller go-kartbanen. Det bliver super, det her. Det bliver noget, vi glæder os til alle sammen, og der er høje forventninger til alle mænd. Ja, jeg havde lidt håb på, at vi skulle lave noget. Altså, jeg tror, det bliver godt nok, det her. Hvad forventer du? Ja, jeg forventer, at lige så snart jeg er færdig med det her, så er jeg til Maria og siger, at vi kan godt melde os på et hold. Det bliver eddermame sjovt, ikke? Jeg tror, det bliver rigtig godt. Ja, det bliver nok lidt hårdt, men det er rigtig sjovt at prøve. Jeg tror, at jeg er god til. Jeg tror, det bliver hammer skægt. Altså, det er fedt nok, at vi ikke skal lave alle de traditionelle ting, men ud og have en tøse Zumba. Min forventning er det, at jeg håber virkelig at få sved på panden. Jeg forventer, det bliver det største i mit liv. Det er simpelthen det. Det er faktisk tårnhøje. Jeg glæder mig til at skure ost og hofter lidt. Lige indtil I kom. Nu er det så. Hvorfor? Hvad bygger du det på? Nej, det bygger jeg ikke på det. Jeg har store forventninger. Det kan jeg se. Hvad tror du så, nogle atletiske fyre, de kan få ud af det her? Jeg satser på, at de får lidt rytme ud af det. Tak. Jeg har gået til Zumba i 4 år. Pisse. Rigtig fedt show, og jeg regner med at lave en masse faktisk. Og måske tænker jeg, at det er noget, vi kan bruge i kommende sæson. Ja.